Ja, nu der får den fra flyveren igen til venstre. Den kan jeg ikke suge ind på min. Nu har jeg fået lavet batteri på også. Nu kommer den igen der. Flying objects. Nu er den fremme der over huset igen. Nu er den væk. Nu er den der igen. Nu er den igen. Nu har den flyver den i zigzag igen. Nu kan jeg også se den på min her. Nu er den væk. Nu er den fremme. Lige flyver den der. Nu er den fremme. Den flyver derhen til højre. Ja, den er over huset nu. Og flyet bliver ved med at flyve rundt omkring den. Det er den, der blinker derovre. Ja, der og kommer der er frem igen. den der igen. Ja. Hen ved flyet. Ja, man kan godt Den se det er også. der, og flyet er derovre. Flyet, det der blinker. Ja. Nu er den væk. Nu kan man kun se flyet. Nu kommer den tilbage Flyver den der. derop. Så den stille zigzagget igen. Højre og så tilbage igen med den. Nu kører den til højre. Det er den her fløj hurtigt til zigzag der. Og tilbage igen. Hurtigt til højre og så hurtigt til venstre. Nu kommer den tilbage 10 cm. Nu fløj den der tilbage efter flyveren der kom forbi. De der 10 til 20 cm fra. Nu kom den ned igen.